Hvad har Scarlet Pleasure sagt i et interview? Altså, jeg vil sige, at svarmulighederne er ret gode. Vores musik er noget, man kan knippe til. Vores musik er noget, man kan ryge sig skæv til. Og vores musik er noget, man kan købe iTunes. Det er det sygeste citat. Jeg ved, at de har sagt, at vores musik er noget, man kan knippe til. Ja. Woo! Hvilken træsort har Scarlet Pleasure ofte med på scenen? Er det et grantræ? Et bøgetræ? Eller en palme? Et grantræ. Hvad er træsorten palme? Hvilken kunstner er Scarlet Pleasure meget inspireret af? AC/DC, Michael Jackson eller Marie K? Jeg vil helt klart sige AC/DC her. Satans! Vi har taget en sang gennem Google Translate. Hvad er titlen på sangen? Og så får du lige noget dansk tekst. Ja. Jeg ønsker at føle din krop. Er du fri for den næste time? Jeg vil blive i sengen og har det i mit hoved. Jeg vil gå fra spids til tå og prøve at fortælle dig, at jeg ikke kan få nok af din booty. Du må ikke stoppe de ting, du gør, baby. Ja, baby. Denne middagtid er blæsende. Det er jo... Windy. Prøv at fortælle dig, at jeg ikke kan få nok af din booty. Du må ikke stoppe med de ting, du gør, baby. Ja, baby. Denne middagtid er blæsende. Ja, det fungerer. Ja, det er fedt.